Jeg hedder William O. Davidsen. Jeg er 23 år. Jeg har en kæreste. Og så har jeg en drilledreng. Det sjoveste ved at spille fodbold er at vinde fodboldkamp. Det trælste ved at spille fodbold er det at tabe. Jeg interesserer mig meget i film. Jeg kan godt lide at se en god serie, og jeg kan godt lide at læse nogle bøger. Min favoritfilm er Gladiator. Så bruger jeg meget min interesse på mit barn, og så han kan have det godt og nyde at være sammen med ham og min familie. Jeg har det dårligt, efter jeg har tabt en kamp. Det smitter lidt af, når jeg kommer hjem og så videre, men jeg prøver at glemme det til næste dag. Når vi har vundet en kamp, der har jeg det helt fantastisk. Glad og smilende og har en dejlig følelse i kroppen, og det er godt at komme hjem til min dejlige familie og nyde, at vi har vundet en kamp. Det bedste ved at spille med Vejle Boldklub, det er vores fantastiske stadion, vores god fantastiske opbakning, og så er det bare dejligt at spille på Vejle Stadion. God natur rundt om, og en flot rød og hvid farve, så er det altid dejligt at vinde på Vejle Stadion. Det betyder utrolig meget for mig, at publikum bakker op. De giver en god støtte til holdet, en god tro og en god energi, som kan hjælpe os til at vinde kampen og give os det sidste 10%. Jeg personligt bliver ikke påvirket negativt af publikum, pift eller noget. Fordi jeg tænker kun på at gøre det bedste for holdet og for klubben, og at vi skal vinde kampen, så det gør jeg ikke.